So, og så selvom de ikke, fordi de kunne flyve i mørke, og de kom altid hjem, og de var diskrete, sagde ikke noget, og de var trofaste, fordi de altid fandt hjem til deres bopæl. Så efter Elvias råd der, så fik Facundo fremstillet sådan et net, hvor der er en flagermus på toppen, og så stod deres bagardi, så de kunne gå hen, disse tørstige mennesker i Santiago omegn, og sige, jeg skal have den med flagermusen. Alle andre forbindelser, ikke? Så derfor, for at hjælpe dem, så kom der en flagermus på. Og i dag er der ikke noget PR-firma, der vil anbefale nogen som helst. Hvem som helst ejer at sælge flagermus på. Så her gør man så med en edderkop? Her så edderkop, det skal jeg finde ud af, hvorfor de har en edderkop. Men i hvert fald så, jamen, der er en edderkop på. Y con otro se la gastó. Me recibió la platica y con otro se la gastó. Thank you.
Y es la persona que nos ha guardado esta tradición y es lo que nos va a empezar a contar de qué se trata esta bolsa. Bueno, bienvenidos. Esto es un guarniel típico paisa. Una prenda que se viene haciendo en Jericó, fabricando desde hace más de 130 años. Okay.